sagt det nu. Jeg mener med. Ja. Det er nemlig syd. Ej, Maria og... Ej, salat. Hov, der er finger på igen. Og. Maria og Kriller, eller Og en hvad? regner på gulvet det. De er fandme... Ved du hvad jeg giver dem i bryllupsgave den? Nej. Jeg giver dem skilsmissepapir. Ved du, hvad jeg giver dem? Ved du, hvad jeg giver dem? Nej. Fransk brød. Franskmændene fra Bager. De er søge. Siger jeg. Maria og Kriller. De er kraftigt søde, de er. Fanden tror de har været gift i flere år, ja. Godt par jo. Ja, Kriller ikke? Kriller og Maria, de er... Hvad nu hvis du skal give dem et skala fra 1 til 10 år? Det må jo klart blive en 10'er jo. Seriøst? Ja. Okay. Det er det liste også.